været i gang med det her projekt siden, tror jeg, 2004, hvor de første beboermøder de kørte op. Der har været en masse beboermøder siden da, og det er afsted kom så, at i 2011, tror jeg det var, der sagde vi ja til, at projektet det skulle gå i gang. Vi havde en projektopstart her, fysisk opstart, den 1. juni 2012. Det er jo klart, når man har sådan et byggeri her, så støder man på nogle overraskelser. Og ja, det har blandt andet været, at fundamenterne de har været større, end man havde forventet i forhold til tegningerne. Og det er klart, med de ting, vi har stødt på, vil det uundgåeligt blive lidt dyrere, end vi havde forventet. Men med det budget, vi har for entreprisen, har vi selvfølgelig indkalkuleret nogle uforudsete udgifter. Så det ser faktisk ud til, at vi kan holde os inden for budgetrammen med den økonomi og med de overraskelser, vi har set indtil nu. Når de her boliger de kommer til at stå færdige, jamen så bliver det et af de mest attraktive boliger, som vi har i HRB. Fordi at det er bynært og meget, meget centralt beliggende i Haderslev. Så det bliver nogle helt spritnye boliger, som kommer til at være meget moderne, og det bliver et meget, meget attraktivt område. Og fordelen ved, at man renoverer, er jo også, at når man så bygger så meget om, som vi gør, det er, at man bygger inden for nogle etablerede rammer, hvor beplantningen den er jo groet op. Og det vil sige, at man næsten fra dag 1, når man flytter ind i sin renoverede bolig, jamen så er planter og hække, det er på plads.